Forskal fortsat. Richard for, så kører Sciandri. Sciandri kører over i højre side. Richard skal lukke. Sørensen er cool. Sørensen på hjul. Sørensen i ønskeposition. Kan han komme op? Har han gearet den rigtigt? Der er hul. Og det har Pascal Richard noteret sig, men Sørensen kommer op igen. Han har kontakt. Har han også kontrol? Richard i stort gear. Og Sørensen er klar over, at det er ham, man skal holde øje med. Han må ikke smutte. Så kører Sørensen, salen åbner. Sørensen åbner over højre side og kører væk. De kan ikke holde ham. Richard går efter. Nu kommer Richard. Der normalt har den flot time spurt. Sørensen sidder der stadigvæk. Richard, han holder. Nu kommer Richard. Pascal Richard kommer. Han kommer, og Sørensen må resignere. Slå i styret. Men glæder sig over sølv, hvis han kan det. Nah, I can't drink this, man. Get some. Give me an unopened bottle. Unopened bottle of water. Give me an unopened bottle. Congratulations. We're moving down here. We got some right handed. You're right. That's the best in the world. That's a bad one. Unopened. Woo! There you go, buddy. Got another one? Bottle. It's okay. Oh, let's get it assist. Give me another unopened bottle. Somebody, come on. Oh, let's get it later, guys. Prøv at lave nogle kontraangreb på den sidste omgang, men Richard var utrolig stærk der. No, gotta be honest. Ja. Hvad sker der? Jeg sætter mig. Jeg sidder perfekt i spurten sådan set. Ej, hvor er jeg bitter. For helvede. Jeg ved, det er en stor præstation, det jeg har lavet, men det er bitter, der ikke vinde.